I den senere tid, der har landsbylov for Kværs, Tørsbøl og Snorum lavet en cykelrute herude i området. En naturskøn cykelrute, som man kan køre ud på. Man får så eller man er ved at lave en plæse og en brochure, sådan så man kan se, hvor cykelruten den går hen. Man har også her i området sat bænker op forskellige steder. Det er bænker her, det er bænker over i Kværs, og det er bænker over i Snorum. Men samtidig med, så vil man så plante nogle æbletræer. Det er i forbindelse med gråstenæblet. Altså, gråstenæblet har jo efterhånden fået en indpas i området, hvor man som forskellige steder planter æbletræer. Her, hvor vi har bænken i Tørsbøl, der er blevet plantet 3 styk, og op ved bækken op i Kværs, mellem Kværs og Tørsbøl, vil der også blive plantet nogen, og så bliver der plantet nogen over i Snorum. Men det var det kommet her i første omgang. Senere på efteråret, så vil det komme endnu flere. Hardy, hvad er det her, det går ud på med jeres æbletræer og det der med jeres cykelstier og hvad I ellers har fået lavet i landsbyloven? I har også fået lavet her en plæneklippelov. Vi i vores landsbyrå her i Kværs Tørsbøl Snorum har lavet en cykelrute, som går i lokalområdet. Og det vil sige, at det dækker ind af Kværs ind til Lundtavt, Lille Lundtavt, ind af Tørsbøl, og så til en rute ind af Mælskov. Og så kan man igen ved Ure Busmosevej ved den nye cykelsti, cykel ind gennem der skov, hvor det kommer nogle cykelruter skilt op også, som markerer, hvor vi har lavet nogle rute. Samtidig så har vi planer om, og som vi kan se, vi er i gang med nu her, at plante æfeltræ til forskønnelse af vores område. Og vi planter her i Tørsbøl og Vestermark, så kommer det navn imellem Kværs og Tørsbøl af ved bænk der. Og så igen ude ved Snorum, kommer det i kryds derude, en sådan lidt af vej, så lidt generer trafik, bliver det plantet æfeltræ. Samtidig så laver vi forskønnelse af den måde, at vi får en hel del løg til et år, hvor vi så skal have plantet rundt omkring i området, hvor kommunen har gjort areal til rådighed i, hvor vi må plante over. Og det bliver så i samarbejde med kommunen, at vi gør det. Ligesom en udfordring i, at vi kan markere vores herude som landsbyområde. Fordi vi bor jo skønt herude i skønne naturområder og det. Og som man nok kan se bag ved vores dag, at vi har fri areal og sådan noget, som vores nyetablerede græsklippelag slår. Også som forskønnelse af området. Og det har de så mulighed for, og det gør de jo også rundt omkring i lokalområdet. Og den måde prøver vi så også at forskønne som så i lokalområdet, så det ser attraktivt ud.